Der er noget forskelligt, Anders Sand her. Det kunne så komme op i den anden. Og så de der nye, jeg har købt, ikke at læse, kunne jeg også, må jeg også tage dem ud igen, selvfølgelig også. Kunne tage dem ud igen også. Nej, de der julebøger. Nej, der er de der temabøger her. Jeg har købt. Kunne lige starte med at lige tage dem ud. Så lige, jeg ved ikke, hvor jeg skal stille kameraet. Skal bare ned i her. Stil kameraet der måske. Det er noget, der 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 er no
Yes, de ligger ikke altid så godt. Og lad os nu bare få dem ned i. Hvor er minibør? Så det er gamle onkel Joachim og Anders sagde en nøglering. Noget Peter Plus, men det er også Walt Disney. Så er der simpelthen en tom kasse mere. Det var dejligt. Så, og det er alt muligt Walt Disney, det ligger der. Man kan også lægge det andet oveni der, så er det kun, så er der kun Walt Disney. Eller det synes jeg gør, det så kun noget med Anders And og Walt Disney, den her. Altså, jeg kommer ikke til at læse de her alligevel lige nu. Jamen, så den her. Så er der kasse fuld her. Nej, jeg tror ikke, at den anden kasse kan ikke være der i. Indholdet af den kasse, så skulle jeg jo tage det her op igen. Og jeg vil lige tage gerne læse på. De der temabøger. Så jeg ved ikke, om det kunne være her, det her. Noget Rasmus Klump. Der er så nogle fantasybøger. Og den er helt og glitter, måske lige glitter. Lidt baserne. Hvor skal jeg læse op på den måde? Med noget blandet i, så er der simpelthen en tom kasse mere. Så skal jeg også lægge den i et eller andet, ja. Så... Ej, ved du hvad, jeg synes det er bedre at pille det op igen. Og så
kun have noget med Anders Sand og sådan noget. Jeg vil lige pille det op igen. Så er det kun noget med Walt Disney og Anders Sand, der ligger den der. Ligger noget med baserne og alt muligt. Det må blive til en ny brugkasse. Det er ikke sikkert, at jeg skal samle på dig. Noget Rasmus Klump. Så er der sådan nogle fantasy-bøger. Splinter Company. Og der er så to grønspættebøger, de kan så ligge her i. De kan komme i. Og så lad os lægge de andre i der. Så er det noget med Anders Sand og Walt Disney. Så er der sådan en rodekasse med alt muligt andet. Så skal jeg stille den her spand, kan gå. Men det kan jo så stå herinde på hylden. Men der så andet, der kunne være der. Jeg kunne også have mit Lego. Jeg kunne jo godt have mit Lego der. Det må godt stå der, men så er der en plastikpose her med noget, som i taske kunne stå her. Nej, det skal jo bare så stå her. Den må lige stå der for nu. Og så er det så poser og sådan noget. Kunne så være der. Så er der ryddet hjørnet her, så kan jeg komme til at pakke her. Vi kan lade det være som nu. Men det skulle så indtale, det skulle rykkes væk. Så ikke stå her, så nu må jeg prøve at flytte dem hertil. Nej, fordi det er jo så dubletter og sådan noget. Men de skulle så nok, det er jo så dubletter, skulle så op, hvis de skal stables op, så nok omvendt. Tag de dubletter, Anders, så kan du give dem væk, så kan du putte dem her. Pakke, nu kan du lige putte det her. Det er ikke noget dubletter, så det er noget, jeg skal finde ud af, hvad jeg gør noget ved. Så er der en stak her med dubletter. Så står der, der ligger noget ovenpå os altid. Så man kunne starte med, at man kan godt stå 4 i højden. Det er bare ikke så meget, så man kan begynde at putte 10 kasser i højden. Men 4 kan man nok. Nå, det er dubletter, jeg kan give væk.
Altså, du har rimelig meget vægt på den nede i der. Og så sæt den anden over i her. De må så stå her nu. Så må jeg løbe dem herhen. Yes, nu tager jeg til en pause.